Den realpolitiske scene har jo ændret sig kolossalt siden grundloven blev givet. Færøerne og Grønland har jo fået lovgivningsmagt. Danmark valgte at træde ind i EU i sin tid, og Færøerne valgte for eksempel at stå udenfor. Og der risikerer Danmark jo også at komme i konflikt imellem hensynet til Europafællesskabets interesser og rigsfællesskabets interesser, som slet ikke altid er det samme. Vi kender det jo fra makrelstriden i 2013 og 14, som endte med, at Danmark boykottede Færøerne. Men udover det, så har man gennem CETA-aftalen også sikret, at danske skibe har den allerbedste adgang til kanadiske havne, samtidig med, at Canada opretholder en de facto stængsel af sine havne for skibe fra det, som man kalder for Danmark, for så vidt angår Færøerne og Grønland. Det har man gjort siden 2010 og gør det stadigvæk. Og så må I lige tage den her med Nordisk Råd også, hvor man faktisk blev nægtet, optagelse som en del af det nordiske lande, med baggrund i, at grundloven forhindrer, at Færøerne kan deltage i det. Altså Anker Jørgensen fremsatte det samme ønske for nogle årtier tilbage. Var han imod grundloven på det tidspunkt? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Det er altså sådan, at den autoritative fortolkning af grundloven i relation til regering og folketing, det er Justitsministeriet. Og inden for rammerne af den grundlov, vi har, der ønsker jeg naturligvis at finde praktiske løsninger. Der ved man tilgang hele vejen igennem. Og spørgsmålet om, hvem er autoritativ til at bestemme, hvordan man skal fortolke grundloven? Jeg er ikke sikker på, at det er Justitsministeriet alene, der har den magt, om jeg så må sige. Fordi der er ikke kun én enkelt sandhed i det her. Der er jo juridiske ekspertiser i forfatningsret i Danmark, som absolut imødegår det, som Justitsministeriet fortolker i sine notater. Og virkeligheden er jo også, at da hjemmestyreloven blev gennemført, så var det i resultat af en politisk realitet. Man var nødt til at finde en måde at eksistere sammen på, uanset hvad grundloven sagde, for de fleste var jo egentlig imod, at Færøerne fik lovgivningsmagt. Og der er nødt til bare at gentage, at den juridiske rådgivning, regeringen støtter sig på i vores grundlovsfortolkning, det er Justitsministeriet. Jeg forsøger jo egentlig at imødegå de interesser, som jeg mener, at både Danmark har og Færøerne har, ved at diskutere mulighederne for at lave en mindre restriktiv måde at se på de udenrigspolitiske anliggender på. Indtil vi er nået dertil, hvor jeg har fået en fuld tilslutning på Færøerne for at blive et selvstændigt land. Fordi det handler stadigvæk om at forsvare vores velfærd. Og det skal vi blandt andet gøre igennem vores udenrigspolitiske formåen at forsvare vores interesser. I øvrigt så vil jeg sige, at statsministerens svigermor var i et radiointerview på Færøerne i fredags, hvor hun sagde, at hun ikke diskuterede politik med sin svigersøn. Og det synes jeg er beklageligt, for hun er en meget klog kvinde, og jeg vil anbefale statsministeren at tale mere politik med sin svigermor i fremtiden. Tak for det. Det tager jeg ned som en opfordring og ikke noget spørgsmål.